Hvordan synes du, deres tøj det er? Jamen, jeg synes, det er en åndssvag tøjstil her. Hvorfor det? Jamen, det ser dumt ud at gå i sådan nogle lange trøjer der. Hvad synes du om hardstyle? Det er fint nok, men de har kraftigt lukket det. Hvad synes du om hardstyle? Hvad synes du om hardstyle? Jeg synes, det er noget lort. Hvad synes du om musikken? Jeg synes, det er meget fedt. Hvad synes du om deres tøj? Det er noget mærkeligt tøj. Hvorfor det? Fordi jeg træffer løse bukser og sådan noget. Mads, hvad synes du om musikken? Det er noget godt. Hvorfor det? Jeg kan ikke lide det der unge biler. Hvad synes du om hardstyle? Ja, jeg synes egentlig, det er meget godt. Det lyder rigtig fedt. Hvad synes du om deres tøj? Artstyle. Ja. Det er lidt... Det er ikke så fint. Hvorfor ikke det? Det er sådan lidt vand på. Hvad synes du om hardstyle? Det er jo rent. Hvorfor det? Fordi det er bare mange musik. Hvad synes du om hardstyle? Two distinct minds. Distinct minds. Brain generates a quantifiable electric field. I posited in 1976 that it is. Hvad synes du om hardstyle? Ej, jeg siger det. Gør jeg det. Jeg ved Du ikke, om hvad jeg skal sige, musikken. mand.